I dag kommer der en ny pædagogstuderende. Ja, det bliver dejligt med en ekstra hånd i klassen. Jeg glæder mig til samarbejdet. Hej, jeg er klar til at tage fat. Hvad kan jeg hjælpe med? Vi har en dreng med koncentrationsbesvær i klassen. Jeg har nogle pædagogiske værktøjer, der måske kan hjælpe. Jeg foreslår, at jeg er støttepædagog i dine timer. Nej, hvor er det godt med nogle andre øjne på sagen. Har du hørt, der kommer en ny pædagogstuderende? Ja, nu skal vi kraftedeme døje med sådan en radiatorpædagog igen. Godt, jeg snart skal på pension. Hej, jeg glæder mig bare til vores fremtidige samarbejde. Når vi kommer ind, sætter du dig bare over på radiatoren, så skal jeg nok sørge for undervisningen. Her kommer pædagogens værktøjskasse ikke i brug.